Hej, jeg hedder Lisbeth Hjort, og jeg er HR-konsulent. Og jeg har igennem mange år samarbejdet med Hans Fagt og brugt ham til at skabe noget nyt i de organisationer, jeg har arbejdet i. Jeg har arbejdet både med lederudvikling og medarbejderudvikling, og jeg har i begge omgange eller i begge situationer anvendt Hanses helt geniale tromme-workshops. Dem kan jeg kun varmt anbefale. Uanset om det er leder eller medarbejder, man har med at gøre, så skaber Hans noget helt unikt i sine workshops. Man samles om et sprog, som der er ingen andre, der har, og vi prøver noget helt nyt med en fed energi, hvor der sker en hel masse. Vi smider alle vores ekspertiser over bord og står fuldstændig klar til at prøve noget nyt. Noget, hvor vi ikke har nogle roller i forvejen, men hvor vi skal se at arbejde med nogle nye roller. Vi skal se at arbejde sammen på en ny måde, og vi er der alle sammen for at skabe et produkt. Så uanset om det er ledere, jeg har haft med at gøre, eller medarbejdere, jeg har haft med at gøre, så har de været helt vildt begejstrede for den energi, Hans kommer med. Han styrer sine workshops fuldstændig stringent hele vejen igennem. Han skaber en enorm energi og en energiudladning, som holder rigtig længe i en organisation. Og han skaber en fantastisk oplevelse, når man er i stand til at skabe et produkt sammen. Så har I brug for ny energi i organisationen? Har I brug for nye måder at snakke samarbejde på? Har I brug for at blive ført igennem en proces med sikker hånd, så anvend Hans Fagt. Det er bare genialt.